Vi skal prøve at se på, hvordan man kan bestemme egenværdier af en 2x2 matrice. Og til det formål har jeg hævet den her matrice frem, der hedder 5, 5 og 3 og 7. Og når vi skal bestemme en egenværdi, vil vi egentlig gerne finde en vektor x, som opfylder, at ganger vi matricen med vektoren x, så får vi en eller anden konstant gange med samme vektor som før. Og så langt så godt. Hvis vi omskriver lidt på det her, så kan vi lige kalde den her matrice for A. Så har vi A gange x, skal være lige med lambda gange x. Det kan vi omskrive til lambda, undskyld, til A minus i gange lambda gange med x, det skal være lige med 0. Og det her ligningssystem, det har ikke trivielle løsninger, altså det vil sige løsninger, hvor x er forskellige fra 0, hvis determinanten af det her er lige præcis 0. Så vi skal starte med at finde ud af, hvornår determinanten af den her størrelse, altså vores matrice, minus lambda gange enhedsmatrisen. Hvornår determinanten af alt det her er 0. Fordi når determinanten af det udtryk her er 0, så kan vi finde et x, som er forskelligt fra 0, der stadigvæk løser det her ligningssystem. Så lad os prøve først at regne værdien af det her ud. Og så ender vi med at få 5 minus lambda. På næste plads, der har vi 0. Næste linje, så har vi et tretal, og så har vi 7 minus lambda. Sådan. Og det vi så skal gøre, det er at finde determinanten af det her udtryk. Nu determinanten af en 2x2 matrice, den er til at skrive op, men ellers så skulle jeg have haft større værktøjer til rådighed for at kunne finde determinanten. Men determinanten her, der finder vi det, der står ned langs den her diagonalen, altså 5 minus lambda gange med 7 minus lambda. Og så skal vi trække det, der går op på den anden diagonal fra, altså så minus 3 gange 5. Sådan der. Og så lad os egentlig bare få regnet tingene ud. Vi har 5 gange 7, det er 35. Vi har 5 gange minus lambda, så det er minus 5 lambda. Vi har minus lambda gange 7, så det bliver minus 7 lambda. Og vi har minus lambda gange minus lambda, så det bliver plus lambda i anden. Og så har vi minus 3 gange 5, det er 15. Og så kan vi lige prøve at få samlet det hele her lidt mere sammen. Vi har 35 minus 15, det giver 20. Så har vi alt i alt minus 12 lambda plus lambda i anden. Og vi er ude efter en løsning, hvor det her det giver 0. Fordi vi skulle finde ud af, hvornår determinanten var 0. Så langt så godt. Så kan vi bruge den løsningsformel, vi kender for en angrebsligning. Fordi det er det, vi løber ind i her. Der så siger, at vi skal tage værdien herop. Minus det, der står foran lambda, skriv her, og så har vi plus minus kvadratroden af, og så har vi værdien her i anden, minus 12 i anden, minus 4 gange, det bliver så 1 gange 20, sådan der, og så skal jeg dele med 2 gange koefficient foran lambda i anden. Så lad os prøve at se, hvad det her giver. 12, den er svær at komme udenom. Plus minus en kvadratrod. Minus 12 i anden. Det er 144. Så har vi minus 4 gange 1 gange 20. Det er minus 4 gange 20. Det er minus 80. Og det hele det skal så deles med 2. Og det skulle være plus minus. Sådan der.
Så den første del, det bliver noget med 6 plus minus, og så har vi en kvadratrod, der hedder 144 minus 80. En kvadratrod af 64 delt med 2. Kvadratroden af 64, det er 8, så vi har 8 delt med 2, altså 6 plus minus 4. Så enten er lambda lige med 2, eller lambda er lige med 10. Så lad os prøve at se, om vi kan finde en egen vektor svarende til lambda lige med 2. Så vi vil finde, jeg skriver dobbelt. Så det vi gør nu, det er, at vi tager værdien lambda lige 2 og sætter ind i vores matrice, vi har fundet heroppe. Så vi havde den her matrice 5 minus lambda, 5, 3 og 7 minus lambda. Sådan der. Så sætter vi lambda lige 2 ind i den her. Så har vi 5 minus 2, det giver et tretal. Og så har vi 3 hernede. 7 minus lambda, der var 2, det giver også et femtal. Og nu har vi en matrice, vi kan se, der i hvert fald har en determinant på 0, fordi den har to entrækker. Og det vi er interesseret i nu, det er at se, om vi kan finde en vektor x gange på den her, så det hele giver 0. Og det har vi chancen for at gøre, fordi den nu ligger, som den gør. Men lad os prøve at se på, hvad det her egentlig betyder. Fordi hvis vi nu skriver det sådan her, at vi har 3x1 plus 5x2, så skal det være lige med 0. Og så kan jeg vælge x1 til at være en eller anden vilkårlig værdi. Jeg kan også vælge x2 skulle være en eller anden værdi. Og når jeg så kender den ene, så kan jeg bestemme den anden værdi. Så hvis vi nu siger, at x1 det er et 1-tal, så kan jeg prøve at hitte ud af, hvad skal x2 være. Fordi så får vi ligningssystemet 3 gange 1, det er 1, det er lige med 5 plus x2, skal vi lige med 0. 3 tal over på den anden side, vi deler med 5, så får vi x2 skal være lige med minus 3 femtedel. Det vil sige en x-vektor, der ser ud på den her måde, med et 1-tal på den første plads og minus 3 femtedel på den anden plads. Det vil løse vores ligningssystem på grund af det her, og det vil så være en egen vektor til den matrice, vi startede med en egen værdi på lambda lige med 2. Vi kunne også vælge at indsætte lambda lige 10 i stedet for 2, og så egentlig få præcis de samme beregninger. Så får vi nogle lidt andre værdier, der står her, men vi vil stadigvæk få en egen vektor. Men inden vi gør det, så vil jeg lige prøve at tjekke, at det her rent faktisk er en egen vektor. Så lad os prøve at se på værdien af den matrice, vi startede med. Så 5, 5, 3 og 7. Og så skal vi prøve at gange den her egen vektor på, altså et tal, og så minus 3 femtedel. Hvis vi ganger de her to ting sammen, så får vi på den første plads 5 gange 1 plus 5 gange minus 3 delt med 5. Og på den anden plads, der har vi 1 gange 3, eller 3 gange 1 plus 7 gange minus 3 femtedel. Lad os lige prøve at se, om vi kan skrive det lidt simplere. Så har vi 5. Det må så blive minus 3. 5 gange minus 5 femtedel. 5 tallerne går ud med hinanden, så er det bare minus 3. Herover der har vi 3. Og hvad har vi her? Der har vi 7 gange minus 3 med minus 21 femtedel. Sådan der.
for at få styr på den sidste, så kan vi lige skrive det hele om til femte del. Første del, den bliver 2. Så har vi 15 minus 21. Det hele, det var femte del. Og 15 minus 21, det er minus 6. Og det fik jeg skrevet det forkerte sted. 2 her, så er det minus 6. Femte del. Sådan der. Og så lad os prøve at se, hvordan den her vektor forholder sig til det, vi startede med. Og det ser ud til, at det kan skrives som et total gange med 1 og så minus 3 femte del. Altså er den her vektor en egenværdi til den her matrice. Undskyld, altså er den her vektor en egenvektor til matricen herover med en egenværdi på 2. Så på den her måde kan vi finde en egenvektor til en matrice. Havde vi valgt at indsætte lambda lig 10 i stedet for, fordi det var den anden løsning herop, så havde vi fundet en anden egenvektor. Men vi skulle gerne have fået samme resultat. Vi skulle have fået noget stil med det her.